Jeg vil fortsætte med at vise, hvordan man kan løse nogle af opgaverne, eller nogle opgavetyper i forbindelse med den anden tællende aktivitet. Det vi er nået til nu, det er ligningssystemer og hvordan man kan håndtere dem. Og jeg vil lige have aktiveret Scratchpad her, så jeg har mulighed for at skrive nogle ting ind. Det vi ser i første omgang, det er, at vi har to ligninger, minus 3x plus y skal være lige 6, og 3x minus 5y skal være lige minus 2. Og det første, jeg lægger mærke til, det er, at der står noget med minus 3x og 3x. Så hvis jeg lægger de to ligninger sammen, så vil alle x'erne forsvinde, og jeg får en ny ligning, hvor der kun indeholder y. Så det prøver jeg at gøre. Så har jeg den første ligning, så har jeg minus 3x plus y skal være lige med 6, og jeg har 3x minus 5. Skal vi lige minus 2. Lægger jeg de her to sammen, så får jeg noget med 0x, og plus y minus 5y, det er noget med minus 4y, og så har jeg 6 plus minus 2, det er 4, og så er det her minus 4 foran y. Jeg kan flytte over på den anden side, og så har jeg y lige med 4 delt med minus 4, eller lige med minus 1. Så det var den første ting på at bestemme. Så for at bestemme en værdi af x, så kan jeg prøve at sætte den her y-værdi ind i en af de to eksisterende ligninger. Og hvis jeg bare tager den første, så har jeg minus 3x plus y, det må så være minus 1, skal være lige med 6. Og det her et tal kan jeg flytte over på den anden side, så der står minus 3x lige med 7. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at dele med minus 3, så det bliver noget med minus 7 delt med 3 heroppe som værdi, og så skulle det gerne være. Det er den så også tilfreds med. Lad os prøve en til. Og i det her tilfælde, der er jeg ikke i stand til at bruge samme trick direkte, fordi der er noget med 2y foroven og plus 1y for neden. Men jeg kan alligevel gøre noget, der er meget tæt på. Hvis jeg nu tager den første linje og skriver op, minus 6, 6, minus 2, y, skal være lige med minus 1, og så tager den anden linje, men inden jeg skriver den op, så ganger jeg med 2, fordi så får jeg plus 2y, og jeg har minus 2y i den anden. Så har jeg noget med minus 8x plus 2y, skal være lige med minus 6. Jeg skal jo gange med 2 på alle pladser, så det er gjort med minus 4, gjort det med y, og med minus 3. Lægger jeg de her to sammen, så får jeg minus 14x herover, y'erne går ud med hinanden, og så har jeg minus 7, og så kan jeg så isolere og sige, at x må være lige med minus 7 delt med minus 14, eller det samme som en halv. Og når jeg nu kender den her x-værdi, det kan jeg så prøve at sætte ind i en af de oprindelige ligninger og se, hvad skal y så være. Der kan jeg prøve at sætte ned i den nederste ligning, så har jeg noget med minus 4 gange x-værdien. Så den her halv plus y skal være lige minus 3. Ganger jeg det her sammen, så får jeg minus 2 plus y. Så skal være 3, minus 3. Det her minus 2 kan jeg flytte over på den anden side, og så ender jeg med, at y skal have en værdi på minus 1. Så lad os prøve for at skrive det ind. X, det var en halv, y, det var minus 1. Godt. Så sådan kan man løse to ligninger med to ubekendte, hvis man kan få nogle af de her koefficienter til at passe sammen. Vi kan lige prøve at se på den her også. Man kan lidt bruge samme opskrift. I værste fald så ender man med nogle store tal, fordi de ikke helt passer sammen. Men der er jo ikke så meget andet. En anden måde, man kan gribe opgaven an på, det er ved hjælp af noget, der hedder elimination. Det vil egentlig bare sige, at man finder et udtryk for x eller y ude fra en ligning, og så indsætter man det i den anden. Det kan jeg lige prøve med et eksempel her. Hvis vi tager den første,
ligning som udgangspunkt, altså den har 6x minus 4y, så jeg kan skrive den som 6x, den beholder jeg på den her side, og så flytter jeg de her minus 4y over på den anden side, det bliver til 4y minus 18, og så for at få den til at stå ekstra alene, jamen, så deler jeg med 6 på begge sider, så har jeg 4 delt med 6 gange y minus 18 delt med 6, og det kan jeg så skrive lidt simplere som 2 tredjedel y minus 3. Så det er et udtryk for x, der gælder, hvis den første ligning er opfyldt. Og det her udtryk kan jeg så sætte ind i ligning 2, som så kommer til at hedde noget i stil med minus 5, og så det her udtryk for x, og 2 tredjedel y minus 3. Minus 3y skal være lige med minus 23. Og så kan jeg så ellers begynde at gange igennem med det her. Lad os se, hvad det giver. Minus 5 gange 2 tredjedel y, det er noget med minus 10 tredjedel y. Minus 5 gange minus 3 plus 15. Så fik jeg det her væk, så har jeg minus 3 y. Så skal jeg lige minus 23. Så langt så godt. Jeg kan flytte lidt rundt på tingene. Jeg kan også gøre noget andet. Det hedder at gange igennem med 3, fordi så slipper jeg af med den bryg herovre. Det gør det måske lidt lettere at håndtere, så det bliver noget med minus 10 y plus 45 minus 9 y skal være lige med, og så den her størrelse gange 3, sige minus 69, og så kan vi ellers prøve at få samlet tingene op. Vi ender med minus 19 y på den ene side, og på den anden side, der har vi 45 flyttet over, så det bliver til minus 45, og så 69. Sådan der. Og hvis vi kan finde ud af, hvad det er, så bliver det i hvert fald et eller andet negativt. Hvad har vi her? 45 og 69, det er 4 på den sidste plads. En op, så det må være 114, og så har vi den her størrelse minus 19 y, så y det må være 114 delt med 19. Den kan jeg ikke umiddelbart se, om den går op. Og det tror jeg ikke, at den gør. Hvad kan vi sige? 114 kan vi skrive som 2 gange 57. Det kan faktisk godt være, at den kan gå op. Og 57, det må så være noget med 3 gange 19. 3 gange 10, det er 30. 3 gange 9, det er 27. Okay, så 117, det er faktisk 6 gange 19. Så y må have en værdi på 6. Eller så, fordi 19 går op i 114. Så nu har vi en y-værdi, og den kan vi så prøve at indsætte. I det udtryk, vi tidligere bestemt for x, så der har vi noget med 2 tredjedel gange y-værdien, vi havde fundet til 6 minus 3. 2 gange 6, det er 12, delt med 3, det er 4 minus 3, så det giver en værdi på 1. Så har vi bestemt både x og y i den her opgave. Det er også godt til, godt tilfreds med. Yes. Jeg tror ikke, jeg vil vise flere opgaver med at løse to ligninger med to ubekendte, men det er i hvert fald to teknikker, man kan anvende til det. Og ja. Her kan vi egentlig gøre det samme. Finde et udtryk for y, og så få indsat det. Men igen,
Det synes jeg, vi har set eksempler på, så der er ikke nogen grund til at fortsætte med det. Så har vi den opgave her, hvor man skal have et udtryk, og så skal man løse med hensyn til B, altså for isoleret B. Det er det, de mener, når de siger solve for B. Og en måde, man kan gøre det på, det er at samle alt, hvad der står B med på den ene side af lighedstegnet, og alt andet skal bare over på den anden. Hvis jeg sådan umiddelbart ser igennem det her udtryk, så er det eneste sted, jeg kan se noget med B, det er på den første plads. Så vi kan beholde 7b gange d på den ene side, og så kan vi lige skrive den anden side op med 10c minus 6d plus 8. Så har vi de led her med, så mangler vi plus c på den her side, det går over til et minus c. Vi har plus 10d, det bliver så til minus 10d. Vi har minus 7, der går over til plus 7. Og så skal vi lige have samlet de ting sammen, der giver mening at samle sammen. Vi har 10c minus c, så vi er nede på 9c. Så har vi minus 6d, minus 10d, minus 16d. Vi har 8 plus 7, og så noget med 15. Og så mangler vi at dele med det b bliver gange på herover, nemlig 7 og d. Og så har vi et udtryk for b. Det må jeg se, om vi kan finde herovre. 9c. Ja, den første herop, der er noget med 11c. Det passer i hvert fald ikke. Så noget med 9c, den passer. Med hensyn til c'erne, så 4d. Vi har 16d her. Det passer ikke så godt. Så det er heller ikke den. Den her 11c passer heller ikke, så det er ikke nogen af de ovennævnte. Til prøven vil jeg i øvrigt gerne have, at I leverer resultatet på den her form, hvor I bare får løst B, og ikke at I decideret krydser af herover. Det er så også det, den var tilfreds med. Vi kan lige prøve at tage en til. Her har vi en tilsvarende opgave, hvor vi nu skal løse med hensyn til J. Og J indgår i tre forskellige ting herover. Så nu er faktisk kun den her 10, vi skal flytte over på den anden side. Så det jeg kan starte med at gøre, det er at alle de dele her med j, dem lader jeg stå. 5jk minus 5jl minus 10j skal være lige med minus 3k minus 7. Og så det her plus 10 fra den ene side skal flyttes over som minus 10 her. Og så har jeg også fået alle ledene med. Så langt så godt. Så kan jeg prøve at se lidt på venstre side. Da der står j i alle delene, kan jeg tage j og hive uden for en parentes, og så ellers bare skrive resten op uden j, så jeg har 5k fra den første minus 5l minus 10. Og så det, der står tilbage herover, det er noget med minus 3k minus, og så har vi minus 7 minus 10, så det bliver minus 7. Så langt så godt. Så mangler jeg at dele med den her størrelse herover, og så kan vi slutte af med at skrive j her er lige med minus 3k minus 7 delt med, og så alt hvad der står her, altså 5k minus 5l minus 10. Så må jeg se om jeg kan finde det her udtryk herover. Den første, den passer godt nok med tælleren, men nævneren er forkert, vi mangler de der minus 10. Vi kan se på den næste, der er tælleren, okay. Og nævneren 5k minus 5l minus 10, det ser ud til at være den rigtige. Så nu har vi fundet vores resultat. Og så kan vi egentlig komme videre. Yes. Det var det, jeg ville vise her med hensyn til nogle opgaverne. Jeg fortsætter i en ny video.